kæft hvor er du genial, Carsten. Vi vil gerne brande Hedenstederne. ABC, CBA, Carsten Brand Andersen. Vi vender tingene på hovedet. Du skal ud og møde borgerne og finde ud af, hvad der sker derude. Jeg er på hovedvejen. Ja. Hej, et sted mellem Horsens og Vejle. Det er Carsten Brand Andersen. Ja, hej Carsten. Det er Kasper fra Hedensted Kommune. Ej, Kasper, kunne man forestille sig nogen bedre i stemmen? Hvor kører du hen af? Jeg kører rundt ude vestpå. Omkring Gudenåen? Nej, ikke Gudenåen. Nej, jeg er i Hedenstederne jo. Ja, ja, men altså, Gudenåen løber jo gennem Hedenstederne også. Ja, ja, lige præcis. Jamen, det er det, jeg er ude af. Så, Jeg var ret spændt på, om du har lært noget nyt om Hedenstederne. Jamen, altså, man kan sige, det jeg arbejder på lige nu, Kasper, det er det der med, altså, det som jeg ligesom har fået frem til lige nu, det er store huse, korte arbejdsdag. Der skal jeg selvfølgelig lige arbejde på en tagline. Hvad tænker du? Ja, jo, altså, Hedenstederne er meget mere end det. Ved du hvad? Vi laver en sang, der brander Hedenstederne med alle bynavnene. En sang? Nu skal du se. Jeg har lige holdt ind, fordi nu lukker jeg lige øjnene, så du ved, at jeg ikke læser det her op. Er du klar? Ja, ja. Åle, Asbejt, Bjerre, Daggård, Erik Nauer, Flemming, Glod, Hammer, Hedensted, Jarnø, Hjortsvang, Hornborg, Hornsyl, Jules, Minde, Korning, Lindved, Løsning, Rask, Mølle, Rorup, Snaptun, Stenderup, Stovby, Tøring, Uldum, Urlev, Vrigsted, Ølholm, Langskov, Ølsted, Ørum, Østersnede. Sådan. Okay. Jamen, der tænker jeg på, det laver vi en sang over, og det er klart, skal vi lige finde ud af det ene og det andet. Jamen, Carsten, det synes jeg, du skal komme ind, og så får vi lige snakke om. Ej, ja, den arbejder jeg lige videre på, ikke? Ved du hvad, Kasper, men vi snakkes ved du. Godt, jo. Hej. Hej du. Send en besked til skat. Jeg laver omelet i aften. Hjertesmiley. Hvad søren? Jeg præsenterer mig selv. Dagens første kunde. Goddag. Jesper. Carsten Brand Andersen. Og der er masser af børn. Det er der. På børneopsparingen. Men jeg kunne ikke bo herude, det vil jeg sige. Ej, jeg er inkarneret bymenneske. Har I wifi herude? Selvfølgelig har I det. Ja, ja. Men Jesper, hvad jeg tænkte... Og det er fordi, jeg har allerede lovet konen at lave omelet i aften, så... Jeg hænger lidt på den nu. Ja, men vi har masser af. Vi har bare ikke samlet endnu. Nej. Så det skal du selv lige gøre. Ja. Hønsehuset, det er dernede. Ja. Så går du bare ned og finder nogle æg. Ja. Kan I give nogle æg til Carsten? Ja. Kan du komme med nogle æg? Se, kom. Jeg skal lige nogen, der er et kort øjeblik. Okay, så gør vi det på den hårde måde. Sorry! Hej, skat. Jeg sidder her alene i vildmarken. Lige nu har jeg forgæves forsøgt at finde nogle æg fra nogle høns, som ikke vil give mig dem. Og når man så sidder i vildmarken og finder ud af, hvad det er, man ikke kan, så... Hvad laver du? Nå, jeg laver ikke noget. Jeg sidder bare lige og... Har du fundet æg til mig? Det der, det er bare i orden. Du har reddet mig, ved du godt det? Ej, jeg tror faktisk også, det er, fordi jeg er lidt overfølsom overfor høns. Ja. Hvad er det, de laver der? Det er æggeløb. Æggeløb? Jeg tænkte dig at prøve. 1, 2, 3, løb. Ej! Kom nu, kom. Sådan! Nej! Nu er jeg ved at være færdig. Carsten? Ja. Du har glemt en jakke. Jesper. Tak for en af de mest vidunderlige formiddage, jeg nogensinde har haft. Velbekomme. Hov, vi skal jo lige have afregnet de sidste æg her. 9 æg. Jamen, de har brugt de sidste æggeløbet jo. Så tager du mobile pay? Ja, det gør jeg. Du overfører bare. Ja. Nej, det var sgu ikke så dårligt. Carsten. For fanden. Hedenstederne. Det er ikke så dårligt. Boom! Carsten! Ciao! Hvor får du det fra, Carsten? Hvem har opladt dig? Det var du selv.